Velkommen til, og endnu en gang tak fordi I kom til en MSU-arrangement. I dag skal det handle om et land nede på Balkanområdet, et land med en meget dyb historie, en meget sørgelig historie, men også meget spændende historie om et folk, der er en meget blandet folk. Både med kulturelle baggrunde, men også med religiøse baggrunde. De ligner ofte meget, meget hinanden. Du vil ikke kunne se forskel på en kroater, en bosnier, en serber. Men de forskellige ligheder, men også de store forskelle, der er på de folk. Det har meget at sige om de forskellige historiske begivenheder, der har været nede på det område i Balkan. Mange krige har der været der. Mange folkemord. Både på den ene og anden side. Og det bunder i grund af nogle historiske begivenheder, der stammer helt tilbage mange, mange hundrede år siden, da tyrkerne kom på Balkan, og de havde været i gang med at erobre det store Europa. Da de kom derned, så har de jo stået i en krig på en Kosovo-slette, hvor de kæmpede mod serberne. Og der har de fuldstændig nedkæmpet serberne, hvor de var en... Der blev talt om det flere århundreder bagefter, hvor slemt den her slag det var. Tyrkerne har slagtet flere hundredvis af de serber, og det husker de rigtig, rigtig lang tid efter det. Når serber de tænker på bosnierne, så tænker de også på tyrkerne. Det vil sige, at når de ser en bosnier, så ser de samtidig med også en tyrker. Og for dem i tyrker er det jo de er nemesis. Det er det hvide mod det sorte, det er det helt modsatte af den. Og dem kan de bare ikke have. Og det vil sige, flere... vi har taget den vinkel i dag, i hvert fald, der skal handle om den krig, der har været ned i 90'erne. Og det handler om en fortælling af nogle unge mennesker, der kommer derned fra, har oplevet krigen, og er nogle, der har været nogle krigsbørn, men nu er de jo voksne mennesker. Og lever et liv her i Danmark, og det skal de fortælle lidt om, hvordan det er. Jeg vil starte i hvert fald med at introducere den person, i hvert fald det hele det her foredrag, som han handler om, det er Aldin Lemes. Tak. Goddag. Assalamu alaikum. For dem, der ikke ved, hvad det betyder, så betyder det selvfølgelig goddag. Fred være med jer. Som der har været en kort varsel, tror jeg, så er det i hvert fald godt, at der er nogen, der er dukket op her i dag. Som Cheval også sagde lidt måske, at det kommer til at handle om mig. Blandt andet gør det, så det kommer til at handle om min fortælling. Men jeg gerne, at når I hører min historie i dag, og ser den film, som jeg også har været med til at instruere og medvirker i, at de sådan generelt tænker over de unge, som kommer fra Bosnien og som har oplevet krigen, hvordan krigen ligesom har påvirket dem. Det jeg sådan kommer til at fortælle jer i dag, det er selvfølgelig lidt omkring, hvordan det har været for mig som helt som 3-årig, dengang jeg var, ligesom krigen startede, og hvordan det har været for mig i hvert fald at være igennem krigen, og hvordan det har været for mig at komme til Danmark, et sådan helt fremmed land, og sådan ligesom starte forfra. Både mig, men også min familie. Og jeg kommer til at vise jer en film i dag, som handler omkring fire unge bosnier, som er så vendt tilbage til Bosnien. Og de fortæller hver især sin historie. Altså de vender tilbage til sin by, til sin landsby, og viser det lidt, og fortæller, hvordan det har været for dem. Hele krigen, og hvordan krigen ligesom har påvirket dem og påvirket deres liv. Selvom de bor i Danmark i dag, så fylder krigen rigtig meget i den stadigvæk i dag. Og efter filmen, så tror jeg, der bliver en kort pause, men der bliver i hvert fald også mulighed for, at I stiller mig nogle spørgsmål. Og det kan godt være vedrørende filmen, men også nogle tanker, som I måske generelt måske kommer i tanke på undervejs. Men jeg håber i hvert fald, at det bliver nogle mere konkrete og seriøse spørgsmål, end dem, jeg plejer at få på folkeskoler. Der er det sådan lidt med, om jeg har Facebook, og om jeg har kæreste osv. Så når jeg står og viser en film med folkedrab og fortæller om blod og krig og det hele, så kommer der sådan nogle lidt sjove spørgsmål imellem. Så jeg håber i hvert fald, at,
I er lidt mere seriøse, og jeg har også lidt en fornemmelse af, at I er også seriøse end lige der går på folkeskolen i hvert fald. Ja, altså lidt om mig, så hedder jeg Aldin og 23 år gammel. I dag der læser jeg til socialrådgiver i Esbjerg og i gang med min fjerde semester. Lige nu der er jeg i praktik. Et spændende sted faktisk, hvor jeg arbejder med at udsætte unge. Og det ser nogle unge med muslimisk baggrund, så det er jeg i hvert fald rigtig glad for, at jeg kan hjælpe dem på vej. Det er både vidrørende skole og noget fritidsjob. Og udover det, så arbejder jeg også for Salam Film Festival og Dansk Institution for Menneskerettigheder, hvor jeg blandt andet også går på folkeskoler og gymnasier rundt omkring Danmark, fra Nordjylland til Sjælland til Fyn, forskellige steder. Og nogle gange så viser jeg den her film, som I kommer til at se i dag, og nogle gange er der også en helt anden film, jeg viser, som også er krigrelateret. Og hele formålet med det, med de foredrag, jeg laver, det er jo selvfølgelig at fortælle omkring folkedrab i Bosnien, og hvordan det har været for mig og for de unge at komme væk fra en folkedrab, og det med at starte et liv altså et helt andet sted. Ellers så har jeg sådan været aktiv inden for foreningslivet i hvert fald siden jeg var 17 år. Jeg har blandt andet med Cheval startet den bosniske ungdomsforening i Esbjerg. Og siden det så har jeg altid været aktiv inden for foreningslivet i hvert fald. Og lige så snart jeg får tid til det, så bruger jeg min tid der i hvert fald. Jeg brænder i hvert fald for at hjælpe de unge, hjælpe dem på vej og ligesom være med til at give dem i hvert fald et bedre fremtid. Jeg kom til Danmark i 97. Det var måske lidt sent i forhold til i hvert fald mange af de bosnier, som kom i starten af 90'erne. Jeg kom så lidt senere. Og grunden til, at jeg kommer til Danmark i første omgang, det er jo fordi, at der var den her krig på Balkan. Og hele krigen, det startede jo faktisk, som Sjævold også var lidt ind på, at serberne, de har stadigvæk den der had mod tyrkerne, had mod muslimerne. Og på en eller anden måde, i deres øjne i hvert fald, så var også krigen sådan en hævnkrig på Osmanerriget. Og krigen, den startede jo først, at Jugoslavien, som vi i dag kender for de selvstændige stater, Slovenien, Kroatien, Bosnien, Makedonien, Serbien, Albanien, Kosovo, nu er der kommet i hvert fald flere lande, men det var jo en selvstændig stat før, og det blev kaldt Jugoslavien, som blev ledet af Tito, som var kommunist. Og efter, hver magt, den har som sin ende, kan man sige. Og Tito, han var som færdig i slutningen af 80'erne, hvor Jugoslavien kom i opløsning. Og det var jo på grund af mange af de lande, især Kroatien og Slovenien, som startede med, at de gerne ville være nogle selvstændige stater. De ville gerne lede sin egen befolkning, altså lede sin egen land. Og Slovenien lykkedes de jo at blive selvstændige ret hurtigt faktisk, uden at det fører til nogle store krige. Og det samme sker i Kroatien også, at de så vælger også at blive selvstændige. Og det fører til sådan små, sådan en lille krig, hvis man kan kalde det. Altså, der skete ikke i hvert fald de store. Og Bosnien havde så det her frygt her med, at Kroatien og Serbien ville gå ind og dele landet, dele Bosnien op i to. Og det begyndte så også at samarbejde med FN, og de ville gerne også være en selvstændig stat. Og det lykkedes så dem at blive selvstændig stat i november 91. Og lige så snart de vælger så at blive selvstændige, så gør kroaterne modstand, og det gør serberne også. Og det sker så, at de så trænger ind i Bosnien i starten af 92. Og man kan så sige, de landsbyer og de byer, som ligesom var tæt på Serbien, inklusive min egen landsby, som I kommer til at se i filmen, hvor jeg sådan står i min landsby og bare viser, hvor Serbien står. Altså der var ikke så meget, der delte vores landsby og Serbien. Så vi var sådan ret hurtigt, kan man sige. Altså vi var jo meget udsatte på det tidspunkt, da krigen startede. Og serberne, de havde os sådan, på en sølvfad, kan man sige. De kunne bare skyde løs på os, og det gjorde de også især med sniper og alt muligt andet våben, som de så havde. Og det var så en kæmpe chok for Bosnien i hvert fald, at den her krig den så starter, fordi
bosnier, altså som bosnier, så er vi meget naive mennesker, og vi troede aldrig, at krigen ville starte, da der kom en krig. Og folk blev sådan overrasket, da sådan hele krigen starter. Og folk vælger selvfølgelig, altså folk gik i panik og begyndte at så flygte. Og mange var så heldige at flygte i tid, uden at det skete det store tab for dem og deres familie. Men mange, inklusive mig og min familie, vi nåede så ikke at flygte. Og vi blev så, ja, vi var så igennem hele krigen. Gennem hele krigen, i hvert fald i Bosnien der, og største delen der i Srebrenica, som vi kommer til at se i hvert fald også i filmen, så det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Men en ting tænker jeg på i hvert fald, det var også det der, som skulle forberede mig og tænke lidt over det her foredrag her i dag, der tænkte jeg også, og det er også nogle ting, jeg nævner, når jeg er ude på folkeskoler for de unge, altså unge danskere, som er født og opvokset i Danmark, og nogle gange, selvom mange også, måske også her, har været igennem krig, har forældre, der har oplevet krigen på sin egen krop, så tænker vi ikke så meget over det, fordi vi lever selvfølgelig i den her samfund her, at der er så mange ting, man skal nå, man skal skole, man skal arbejde osv., og der er ikke engang tid og plads til, og man nogle gange sådan tænker lidt over sit liv og bare tænker lidt tilbage over ens familie, hvad de har været igennem osv. Og mange gange så nævner jeg, fordi for folkeskolerne, når jeg sådan spørger dem sådan direkte, hvad er krig, hvad er det egentlig for noget? Og der står de bare sådan og kigger mærkeligt på mig, uden at de rigtig ved det. Og lige så snart jeg nævner sådan som en basal ting for dem, en computerspil, skydespil, så er der en pære, der lyser i hovedet på dem, så ved de udmærket godt, hvad jeg snakker om. Og når jeg så siger til dem, at det er jo fedt nok for jer, at de sådan kan spille skydespil og så videre og skyde hinanden, men det er så smart i en computerspil jo, som I også kender, så er der sådan en restart-knap der. Når man dør, så trykker man bare restart, og så er man klar igen. Men i en virkelig verden, altså en virkelig krig, så har man ikke rigtig mulighed for at trykke den der restart-knap. Fordi når man bliver dræbt, skudt, så har man ikke mulighed for det. Det havde min onkel ikke. Min bedstefar havde det heller ikke under krigen. Det fik en sørgelig i hvert fald begravelse dengang, den måde serberne valgte at begrave dem på. Og det er sådan ting, som ligesom fylder rigtig meget stadigvæk både i mig, men også mange andre unge, som jeg snakker med i hvert fald, som har oplevet krigen, eller var helt lille. Altså jeg var lille, jeg var jo 3 år gammel, dengang krigen startede, men jeg så selvfølgelig ikke de ting, som mine forældre så, min mor eller min far, som de havde set, dem så jeg ikke, men jeg tror også, de var gode til at skærme mig væk fra det, så jeg ikke fik lov til at se det. Men stadigvæk i dag, så har jo krigen en stor betydning for mig, og hvem jeg er i dag som person. Det har i hvert fald påvirket mig i mange retninger, også det, at jeg har nogle forældre, som har været igennem en krig. Altså jeg har min far, han var jo fanget af den serbiske hær under krigen. Han var i koncentrationslejr i cirka 10 måneder, hvor han havde det rigtig forfærdeligt derinde. Og han havde faktisk lavet sådan en sådan dagbog af forskellige sådan cigaretter, pakker og noget papir, han kunne komme i nærheden af. Der skrev han sådan en kalender, hvad han havde sådan lavet. Altså allerede den første måned, da han var derinde, så tabte han sig ret meget. Jeg tror, det var sådan 20 kilo eller sådan noget, jeg tabte sig. Så det var sådan rigtig sørgeligt for mig, dengang jeg fik første gang, da jeg læste op det der for mig selv. Altså, det var forfærdeligt at tænke, at ens far, han var igennem alle de ting der. Og jeg kan huske min mor, dengang min far, han var i den her koncentrationslejr, og dengang vi sådan ventede på ham, fordi det var vores håb selvfølgelig, at han ville komme igen. Og jeg kan huske min mor, altså, der gik jo hver dag, hvor hun var deprimeret, ked af det hele tiden, og fik noget forskellig medicin for at ligesom berolige sig selv, fordi at det var jo en rigtig svær tid, fordi man hørte altid nyhederne, at nu var ham der dræbt, nu var ham der blevet væk og så videre, så man vidste ikke rigtig sådan, hvad der ville ske, og hvad der ventede, altså ens familie, om ens far ville komme eller ej, det andede man ikke, og det var ligesom det værste, tror jeg, som mange folk har oplevet, den der følelse af, at man ikke vidste, om man ville se sin mand, om man ville se sin bedstefar igen, om man ville ikke se sin far igen. Den følelse var så stor, at folk stadigvæk i dag, de har det i sig.
Og det var først nu for mange bosnier, at krigen, og jeg tænker også folk, som har været i Mellemøsten, som har oplevet krigen på sin egen krop, at jo først nu faktisk krigen kommer til overfladen. Nu arbejder jeg meget med de altså ældre, bosniske ældre i hvert fald, gruppe der, og jeg kan tydeligt mærke på dem, at krigen den er faktisk kommet nu til overfladen. Den kom ikke dengang de kom til Danmark, men det er først nu, hvor de har sådan fået styr på deres liv næsten, og så kommer krigen, kommer alle de der traumer. Min mor for eksempel, hun har ikke set min film endnu. Jeg har set filmen, jeg ved ikke, måske over 50 gange eller sådan noget, men min mor, hun har ikke set filmen. Hun tør simpelthen ikke se filmen. Og det er mere på grund af, at hvis hun ser filmen, så går der flere uger, hvor hun ikke kan sove om natten der. Og det samme med min far. Det vil sige, alle de der billeder, som man havde engang, de kommer til overfladen igen. Og de er ikke stærke nok til at, ligesom, at kunne klare det. Det gælder mine forældre, men også den generation, som har oplevet krigen på rigtig altså, sådan tæt hold. Og det er jo rigtig hårdt, og det er jo hårdt både for forældrene, men også for os unge, at vi går også nu gennem ting, at vi får ikke den normale, kan man sige, opvækst og barndom og ungdom, fordi at der er så mange ting, vi skal have fokus på, når vi ligesom vokser op i sådan hjem med traumer. Og når man tager til Bosnien, så handler det hele tiden om krig. Og når man snakker med ældre, så handler det altid om krig. Så alle de steder, man er, så handler det altid om krig. Når man møder danskere, så handler det også om krig, fordi så spørger de en, hvor kommer du fra? Og så tænker jeg, at der skal sige Esbjerg, eller om jeg skal sige Bosnien. Men så finder de sig ud af, at jeg kommer fra Bosnien af, og så kommer den der historie engang til. Nå, men hvornår kom du til Danmark? Og så videre, og så videre. Så alle de steder, jeg er, er jeg på en eller anden måde påvirket af krigen. Og det kan godt være nu, at altså, jeg er altså, født i Bosnien, og boede der i 8 år, før vi ligesom flygtede til Danmark. Men selv nogen, som er født i Danmark, de får den der historie der. Eller de får i hvert fald de spørgsmål der, nå, hvor kommer du fra, og så videre. Så på den måde, alle de steder, nærmest med færdes, så skal man altid snakke om krig. Og det kan være hårdt, fordi så samtidig at det, man skal fokusere på det, så skal man vokse op, have en uddannelse, have et job og have et normalt fungerende liv i hvert fald. For mig i hvert fald, altså opvæksten, den har også været meget, den har i hvert fald ikke været nem, også på grund af det, at jeg har flygtet. Jeg har været i 10 forskellige steder, og når man kommer til Danmark, så starter man i Sandholmslejren, og så kommer man til en anden flygtningelejr osv. Så der er mange forskellige steder, man var, og det var svært at finde en fodfæste. Det var svært at finde et sted, hvor man tænker, okay, nu er jeg her. Det er her, jeg kommer til at bo, og det er her, jeg kommer til at få mig en uddannelse. Og det tog jo i hvert fald noget tid for mig at finde ud af det. Og det havde sin altså, ja, pris, fordi jeg havde lavet problemer på folkeskolen dengang allerede jeg startede i 4. klasse. Og der var rigtig mange af de problemer, man mødte. Og hver gang lærerne, ligesom, I kender det også måske fra nogle af jer, at når man mødte nogle af lærerne, så fik man altid den der, altså jeg var det der, altså jeg sagde altid til lærerne, de er racist eller et eller andet. Det var så min forsvarsposition, og jeg vidste, at jeg ville ramme lærerne ret hårdt på det, når jeg sagde det. Men heldigvis, så fandt jeg ud af det, sådan i tide i hvert fald, at lærerne egentlig ville have det bedste for mig. Og jeg ender faktisk med at få nogle gode karakterer og bliver så optaget på gymnasiet. Og i gymnasiet faktisk, da jeg startede gymnasiet, så møder man også i en helt anden verden, fordi den folkeskole, jeg gik på, der var vi omkring 50-60 i hvert fald indvandrere. Og så kommer jeg sådan på gymnasiet, hvor man er sådan i undertal, så skulle man lige tilpasse sig det. Og så var det igen forfra, man skulle ligesom starte. Og i gymnasiet, det er faktisk også der, jeg tænker, altså det der, det bliver faktisk sådan til det her film her, hvor der går rigtig mange oplevelser og mange ting, det jeg kommer igennem på gymnasiet, er så med til, at jeg går med i det her projekt her og laver den her film. Og en tydelig eksempel, jeg kan huske, det var jo dengang, jeg gik på i 3. G, og efter sommerferien, der snakker vi sådan, altså vi ved, hvordan danskerne er, så skal man lige opsummere ens fag og snakke omkring det.
Og Mia, hun var sådan helt vildt glad, fordi Mia, hun var i Spanien i 35 grader varme, og hun var rigtig op at køre, og hun synes, det var så sjovt og så videre. Og så spørger hun mig, Ali, hvor har du været på ferie henne? Så siger jeg til Mia, jeg har været i Bosnien. Så kigger hun sådan lidt på mig, siger hun, har du været i Bosnien? Så siger hun, er der ikke krig i Bosnien? Og Mia, hun var blond, skal jeg lige sige. Så siger jeg, nej Mia, der er ikke krig i Bosnien. Og hun var sådan lidt, nå, men hvis der ikke er krig i Bosnien, hvorfor flytter du ikke tilbage til Bosnien og bor dernede? Og det var faktisk der, det slog mig, fordi at da hun så siger det, så var jeg sådan lidt, sådan, hvordan skulle jeg forklare Mia, at jeg bare ikke kan tage tilbage til Bosnien, bare fordi krigen er slut? Og det blev så med, at jeg lavede den her film, hvor jeg gerne ville ligesom vise, hvorfor jeg ikke kan komme tilbage. Jeg er tilbage i min landsby og viser landsbyen og fortæller lidt omkring Bosnien. Eller det kommer det også i de andre film, hvor der kommer noget historie i hvert fald. Hvordan bosnisk, eller hvordan er situationen i Bosnien lige nu, både politisk og så videre. Jeg har ikke så meget at sige i hvert fald nu, udover at I får lov til at se den her film her. Og så følger vi op på det efter filmen, hvis der er nogle spørgsmål. Skal jeg bare trykke start? Super. Skal også slukke lys? Super. Det der dernede, det var stuen dernede, og så havde vi køkken derovre. Dengang vi skulle flygte fra Skage til Srebrenica, der gik vi gennem skoven. Det var en tur på 10 timer eller sådan noget, og jeg var kun 3 år gammel dengang. Jeg var ude at lege foran huset. En eller anden, jeg kan huske, hvad jeg var i gang med. Og så kan jeg bare huske, at jeg hørte skyderier og granater. Og der var en af granaterne, der ramte vores hus. Men der skete ikke noget med nogen med familie. Så løb jeg ind i huset til mor og far. Dagen efter, så var vi afsted. Så der var ikke noget at tænke over. Der var ikke tid til det.
Man samlede bare familien, og så var det bare afsted til Srebrenica. Men det eneste, jeg tænkte på, det var bare at få noget mad med og vand. Bare så vi kunne overleve turen til Srebrenica. Andet havde vi ikke tænkt på. Så der var heller ikke nogle ting, vi kunne tage med. Altså, hvad skulle vi tage med jo? Måske nogle fotografier. Det var det eneste. Skal se, om der er nogen hjemme. Det er vist Søren. Martin, hej. Tak. Morten. Salk. Du er sådan svært poj, at samme vej. Jeg mener, at de dog tjener svært hos poj. Jo, jeg sådan spoj, så jeg dog tjener til den adio, znam. Ja, ja. Og det tror jeg samme vej fra poj, at det er alternativt dog. A kako Fata gor vodi dobio? Ona nema ljudi ima? Pa nema, nema. Pobjegla je od izvora. Pa snalazi se i ona ovaj. Pa ja, dolazi kod te ona izvora. Pa slabo dolazi, ovdje ide tamo, neću mi kako. Ja, ja. I sam znači boriš? Sam se borim, malo bolest, ali ne dam se. Ja. Kako ti treba boriti se, šta ću? Mora se živjeti. Ovo malo neredno što sam bio. Više i bolest sam sad sve te, jel? Recovery, what to say. Ovaj, tako da, nadam se bit će sve dobro. Samo ovdje? Ja. Samo ovdje nema života, ideš sam dok nema mali ljudi. Tako. Ali eto, na neki način mora se živi. Eto. We are happy or we live. Mm. Yeah. Anyway. Man kan jo se alt det her, det er jo Serbien over på bjergene. De skyder os med missiler og alt muligt. Prva granata, koja je gađena u džamiju i pogođena u mozgov krov. To će znači, to je prva, kad su počeli. Prva granata i narod nije znao, recimo, šta se dešava. Znači, jednostavno svi su... Altså første granat, der blev affyret. Den blev affyret lige mod moskéen derop, som kan se op på bjerget derop. Čum padati. Koliko padne, ta će znalo je u roku 2 sata da padne 1500-1600 granata, znači svih kalibara. To je bilo, dobro, opet, hvala Bogu, živo je ostalo tako. Ne znam koliko se ti sjećaš toga. Ovaj, pa si bio mali. Mada je nepojmljivo sve ovo teško. Vidiš, samo... Well... Den 11. juli 1995, det var serberne, det indtog Srebrenica, og vi skulle jo afsted der. Ja, hvis vi ikke kom afsted, så blev vi bare skudt. Så vi skulle afsted, og vi så kom til Potočar. Jeg tror, grunden til, at det var Srebrenica, det var på grund af, at... Ud af de 40.000 indbyggere, så var der 28.000 muslimer. Og man ville bare simpelthen, ligesom, at muslimerne skulle forsvinde. Og det var derfor, man valgte Srebrenica. Altså alle folk, som boede i Srebrenica og omkring Srebrenica, de kom her, så altså, det stod tilflugt her i Potočar. Og kvinder og mænd og børn,
de var så, de boede her så i fabrikker og ude på marken og sådan noget. Og det var her, mænd og kvinderne blev delt op. Og hvor mændene blev så kørt til skoven og skudt. Og hvor kvinderne og børnene, de kom så i sikkerhed til Tuzla. Jeg var omkring 5 år, da alt det skete. Min far, han kom ikke med os til Potichat. Han flygtede gennem skoven sammen med nogle andre, hans venner. Vi vidste ikke sådan, hvad der ville ske. Vi håbede bare på, at han ville nå sikkert til Tuzla. Sikkerhedszonen var i Tuzla. Og han kom først hjem den 11. april 96. Der fandt vi ud af, at han var så fanget af serberne i koncentrationslejre, hvor han var blevet fanget i 9,5 måned. Og han kom så ud på grund af, at der var også muslimer, der havde serberne til fange. Og så bagefter man havde lavet sådan ligesom udveksling, hvor serberne så løslede nogle bosnier og som muslimer. Og hvor bosnier så løslede serberne. Når jeg kommer her efter juli hvert år, så kigger jeg meget omkring mig og ser de mennesker, som har mistet en stor del af deres familie. Altså hele meningen med livet er, at det er jo at blive gift, få børn og have en familie. Men når jeg ser de mennesker, at jeg så en kvinde, som havde mistet 5 sønner. Altså, hvad har hun levet for? Hun har mistet sin mand, mistet sine sønner. Altså, hvad er der tilbage i hans liv? Det er sådan nogle ting jeg lægger mærke til, når jeg er her 11. juli. Og bare generelt de mennesker, der har mistet en langt større del af familien, end jeg har. Jeg har aldrig glemt Srebrenica. Der er ikke nogen, der skal glemme det. Og jeg tror heller ikke, dem, der kommer her, de glemmer det. Hvis de havde glemt det, så ville de ikke komme og besøge Srebrenica. Što, mama, eto, ima, svi u Danskoj Bosanci hada s vama u meni, što onda tate nije mogao izaći. Jeg er så zima.
pokazat ću sad. Hajde, ulazi. Opala. Evo, tata ulazi. Ne vidim. Tata pali auto i polazi. Sad je puno ljepše nego kad sam ja za neko izgleda. Jel sad ima više životinja nego što je prije rata bilo? Pa nema, prije rata je bilo više. Bile su lavovi, slonovi, tigrovi, što sad nema, znaš. Ako nije sad što došlo. Onda imaju lame što su pljuvale Almu kad je bila mala. Znaš, Alma vijeće, bježimo tata, pljunit će te lama. Znaš. Pa ja me pljuvala, jeste. Pa jeste. I šta sam ja? Pa ti vikala, bježimo tata, pljunut će nas lama. Pa ti se to ne možeš sjećat. Ja se ne sjećam. Pa niti se ne sjeća. Pljuvil sada. Ove ne bi rekao da pljuvi. Hodi. Evo, baci vas motija da te ne pljuvala. Jesi lijep. Baš je lijep. Ovako smo iste ja i Alma gledali u Dansku. Znaš, Adime? Ja i Alma gledali u Dansku isti. Vidio. Vidio kako se govara. Nije tata, sine. Malo je ljudi iz Sarajeva u Danskoj. To je razlog. Tata nije mogao izaći. Tad muškarci nisu smjeli izaći. A što su smjeli iz drugih gradova? Jer su četnici nas onaj, čekali. Tamo, na aerodromu i kad smo došli, to je bio zadnji avion iz Sarajeva. Naišla je tva tetka iz grada i rekla je njemu da dole stoji oni, vojska i čeka. Vojska je čekala, on se je bojio, jer niko nije znao. A što onda, kako su onda čekala vojska, šta? Vojska je dole u gradu, stoji i čeka. I ti, sine, ne znaš kad će te ko pokupiti. Pokupiti zašto? Samo te odvede, sine, odvede. Pa kako onda tetku nisu to? Pa tetku nisu, prvo su u prvi mas muškarce kupili. Pa onda su kupili sve, djece, žene i sviju. Kod nas u Danskoj bio? Dva put ili tri? Tri put. Bio 96. jedno, a 97. dva put. Zar nisi? 97. je u jednoj godini bio dva put. Dva put. I kako ti se svidlo u Danskoj? Ovo je intervju. Kako se svidjela u Danskoj? Nije mi se svidjela uopšte Danska. Što? Pa što? Hladna mi je zemlja. Hladna je klima i hladna je zemlja. Kako, kad kažeš hladna zemlja, znaš kako? Hladni ljudi, svak se osmom jadu zabavio. Nema duše bosanske, nema bosanske topline. Znaš? Znam. Sam još da padne ruku, patriota. Šta? Pa jesam ja patriota, što jesi. Da izađe iz Sarajeva ovako.
lako je mogo izašlo i tata mi je snijao. Mogo je u drugu, u drugi onaj grad. Pa šta će mi to pomoći? Pa nije to, onda ideš dalje iz Zagreba, ideš tamo na slobodnu teritoriju, da ćeš ići dalje za Evropu. Pa bili su i drugi gradovi, ja sam Sarajevo. Nalazi način, bježi se preko naše teritorije. Evo, sad će još malo, ova jedna grupa. U tanjiru ta jedan. Nema ni jedan u tanjiru. Ja kad dođem u Bosnu, osim što ovo loše pričam bosanski, šta osjeti se, mislim, šta se osjeti po meni? Ovako, ono, što sam od ozgo pokupila. Osim što ono pričam, kako pričam. A šta ja primetim? Ja, a šta vi ovako... Ko Bosanci, u Bosni, primijetite. Ja primijetim da ti nisi dijete koje je rasla po traumu. Da su drugačija djeca koja su rasla ovdje. Mojim godinama. Tvojim godinama. Kako misliš? Pa osjeti se tvoj vedri duh, bezbrižnost, želja za životom. Ko ovdje tvoji vršnjaci su jako potišteni, uvijek se nešto sekiraju. Sazrjeli su prije vremena. A misliš da ja nisam sazrela prije vremena? Ti si sazrela, ti si inteligentna, ali se vidi veseo duh, vesele oči. Jer su drugačija djeca koja su bila ovdje. To jeste. Tačno se vidi razlika. Pa dobro, to jeste, ali ja mislim baš kako onaj, zbog toga da sam ja, i to jesam, sazrela onaj prije nego što, odrasla sam prije nego što sam trebala. Počeli da jednostavno osjetiš kako ljudi ima sve manje u gradu. Svo srpsko stanovništvo se je povuklo, otišlo je iz grada. Mnogi su znali šta će biti u gradu. I povukli su svoje familije. Stanovi su ostali prazni. Pa jednostavno mi nismo puno to ni primjećivali. Nismo razmišljali o tom. Uopšte. Bili smo jako naivni. Uopšte nismo razmišljali o tom šta se u stvari sprema. Jednu noć je počelo da puca granat. Počeli su da granatiraju i granatirali su. Prvo su granatirali gore kuću gdje smo živjeli mi na Bistriku. Prva granata je gore pala. Ispred kući. Jest. Gdje ti i sad tata živi gore. Normalno, svako dijete što nije bilo u ratu, i meni je rat. Ja nisam bila u ratu, ja se ništa ne sjećam, hvala Bog, ali to je meni, to je djelovalo onaj... Na moje misle i na moje... Na tvoj emotivni život. Život. Iako se ja ničega ne sjećam, to je meni uvijek u glavi. Pošto ja sam gore zbog rata. Sam. Rat je, mislim, meni promijenio život. Iako se ja to ne sjećam, to je veliki dio mog života. U korijenu ga promijenio. Pa jest. Poslije izlaska nisam u stvari ni bila svjesna koliko smo sretni, koliko sam sretna. Ale, kako si odlučila, kako si poslušaj, reći ću ti. Odlučila sam jednostavno, ne znam kako, zašto. Jednostavno, ja sam to osjetila. Osjetila već prije. Radila sam ovdje na Grbavci, osjetila sam nešto se dešava, neobično je. Nešto u meni je govorilo da će biti rat. Da dolazi rat, da trebamo bježati, da trebamo ići. Međutim, niko od familije, ni tvoj tata, niko od familije nije mogao da vjeruje. Smijali su se, maltene, sad kad mi nam padne. Ima
ima, to dajem pravo, ali ne znam, meni bi na primjer bilo lakše i da, je, da, mi, da mi, ili da sam ostala i sa mamom i sa tatom ovdje, nego što mi je tata ovdje, a ja gore s mamom. Vid, mislim, ne znam, to meni, tako meni, bilo bi mi puno lakše, na primjer, da, da su oba roditelja blizu meni. I pošla sam da prostrim, veš, osjetila sam kako granata, ja čujem ju zvuk, osjetim zvuk kako ide. Ono sam sve ostavila, potičala da vidim gdje si ti ispred kuće, da te uhvatim, da te unesim jer sam se bojala, nisam imala osjećaja gdje će pas. I začas smo uletili svi u kuću, uspaničili smo se svi, Nana tvoja, la rahmetile, svi koji su bili tu, potrčali su, gdje su djeca? Prvo što je bilo, gdje su djeca? To je strašno ovo. To je strašno, sreća. Hvala Bogu, pa se ne sjećaš, pa si imala samo 2 godine. Misliš, je ova djeca koja se rađuje, posle rata nema ni posledice? Ne mislim. Ja mislim da imaju. Pa imaju, zato što ne vide proteljima. Jer se traume prenose na 6 generacija. Pa jest, pa to govorim, ne mislim ja da, zato govorim, ne možeš pored djecu prije rata, ono jest, što su, i ovo, pošto to se osjeti, posvećam, ono, oko svoje okoline, oko narod, prvo, pošto utiče, roditelji su drugačiji. Ako su roditelji, ono, osjeti dijete na roditelju, da roditelji... prenosi se trauma. Sve se tu prenosi, osjetim i ja. Ma, nisam bila, pa kako nije tako, kako nije, normalno, znam da je tako. Molim, sine. To je nešto što... nešto što želimo zaboraviti, međutim nikad i nikad u životu ne možemo zaboraviti to. Nikad, Alma. I ne treba zaboraviti ono što je urađeno nama. Ono što se je desilo. Nikad zaboraviti ne možemo. U svakodnevnici pokušavamo to da zaboravimo. Međutim, ako dođe u snu, nasan dođe, djete. Nešto što želim zaboraviti. Možete u gore pojesti? Pa, da ne ispadne što ima biti. Tražila sam načina na koji način najsigurnije da izađemo iz grada. I onda sam se postojala i organizovala se jedna organizacija pomoć djeci grada, majkama sa djecom da izađu. Ali to su bila djeca samo do 3 godine da su mogla izaći. Sreća, zahvaljujući tebi, ti si bila 2 godine, Azur je tad imao 5 godina. Izašli smo sve troje zajedno i Azur. Ali to je bio zadnji moment. Der var sådan en stor
eksplosion. Der var flere mennesker i lejligheden. Vi var på 5. sal. De gik sådan lidt i panik, så gav de mig sådan noget vand med sukker i, som var til formål at berolige. Det, de gjorde, det kroatiske militær, det var, at de gennemsøgte vores lejlighed og spurgte mig, om jeg vidste, om min far havde våben. Og det svarede selvfølgelig nej til. Jeg kunne se alvoren i det, men som barn flyder jo fantasien med virkeligheden, ikke? Jeg var 5 år gammel, da jeg kom til Danmark. Det findes stadigvæk inde i mig. På grund af krigen, der kom vi alle bosnier, som flygtede til Danmark, til at bo i sådan nogle barakker her. Det er ligesom et andet mærkeligt gyser. Jeg synes, det er vildt, hvor godt flygtningecenteret er skjult. Altså, der er bare krat ud over det hele, og... Ja. Det er ikke til at få øje på. Nu har jeg så cyklet af den sti der, der kom hundredvis af gange, og jeg aldrig kunne se det her hus her. Det var kedeligt. Småt. Ikke særlig stort, altså. Der var ikke... Det er ikke... Det var kun et rum, hvor man boede i, og det var det, ikke? Og så havde man så det der fælles køkken og bad og så videre, ikke? Vi boede her i flygtningelejren 3-4 år. Der skete ikke så meget. Folk, man siger, levede bare, altså. Men altså, jeg tror, det var sådan frustrerende for folk, ikke? Der var også vel mange af det, dem, der boede, også havde mistet. Mange flere familiemedlemmer. Krig er ikke til at blive klog på. Lige frem, at jeg har set folk dø, det har jeg ikke. Måske også fordi mine forældre skærmede mig væk fra det, ikke? Jeg har altid været glad som barn. De kom bare lige pludselig, ikke? Det er, at man føler sig generet, at man ikke føler sig sådan sikker. Med tiden har jeg så prøvet ligesom at skulle kontrollere det. Nu kommer det bare mindre og mindre til udtryk. Thank you.
hver gang jeg hører om os, der, så tænker jeg på to ting. Jeg tænker på, hvor dejligt jeg har det dernede at være sammen med mine venner og min familie. Men også bare på den politik, der er dernede. De mennesker og den had, det ødelægger bare det hele. Jeg kan ikke bare ignorere det, fordi det er en meget, meget stor del af mit liv. Broen i Mostar, den blev sprængt i luften 4 gange af den kroatiske hær. Og det førte sig til, at byen den blev adskilt mellem kroaterne og muslimerne. Det er så en splittelse, som aldrig før har været der i byen. Nu hvor alt på en eller anden måde er det samme igen. Nu hvor broen igen er genopbygget, der kommer folk udefra, og alle har fået arbejde, og ligesom på en eller anden måde har lagt krigen bag sig, så er det hele en falsk facade. Fordi folk, de holder stadig den der nag over bitterhed og had stadig i sig, og de vil aldrig glemme, hvad der er sket. Der er jo to fodboldklubber i Mostar. Der er Velež, som er bosnierne, og Zrinjski, som er kroater. De slår også ligesom i krigen. Fodboldspillerne, de forestiller krigerne, de forestiller soldaterne. I det hele taget, det handler overhovedet ikke om fodbold, men det handler om magt og om at eje og få sit eget tilbage, og, eller at få noget nyt. Kad ja ovdje dođem u Mostar ljeti, onda ja dođem ovdje, ono, znaš da, ko, da se ono, opustim na malo, ono, a kad dođem ovdje na opustnicu, onda baš sam po stresu, jer se uvijek bojim da mi neko rođaka ubije ili da... A rođak je zaradaš nam da je? Da. Da neko rođaka ili nešto, ne znam, ili prijatelj mi... Ona je za malo ruku i skupio. Zašto se ne možete vi družiti? Ne smiješ puta nešto ja sam. Pa eto, on se zove, mi smo zazinski, šta se imamo družiti? A kako može tako sport kvariti ljudi? Kako kvari, po čemu kvari? Svađate se, bijete se. A to, samo neke moving je ono to. Jel se nešto događa u gradu? Zato što vam je dosadno. To je, šta fali popis ovako na ulici? Šta je tu ružno? Bitke i vas ne ima, pošto je ovo nacionalni grad i podijeljen. Ima vas za bitke i u svakom momentu se možeš nadati da će te neko napasti sa, pošto si ti bošnjačke vjere, a on hrvatske, da će te napasti neki. Sada kad pišemo o bitkama i zato što je grad podijeljen, imaš ti negdje u granicu kad ti ideš. Ti ne smiješ po cijelom gradu hodati? Ne smijem po cijelom gradu hodati, pošto je grad podijeljen, a pošto u zapadnom dijelu Mostara ima mnogobrojni navijača Zrinjskog, imamo granicu dokle možemo prijeći. To je španski trg i letara, ali pošto ja treniram isto u fudbalskom klubu Velež, navijači Zrinjskog me izvršto znaju zato što me viđao i putanjica i što i vas dajem golove na tim utakmicama, zato nisam priželjkivan na onoj tamo strani.
ipak je i to ono tvoj grad, nije ono drugi grad, ono isto Mostar. A da je moj grad otišao bi tamo bez problema, ne bi nikom ništa. A sam ste vidjeli. Ovo je moj dio grada. A sami ste krivi, niste samo vi krivi, nego su i oni tamo. Nisam ja krivi što je rat počeo, što je bio rat. Ja sam tada rodio kad je rat počeo. Ko oni tamo isto. Ima nešto, bio si nekako nesreć. Jeste. Na utakmici kad si igrala Velež Zrinski. Pa ja sam skupio loptu na toj utakmici, onda su njihovi navijači bacali neke baklje. 5-6 baklja su bacili, posto toga su bacili taj topovski udar u refuziju od toalet papira. Ja suzuje, vidio sam na pucketa je bacio, onda tako 5-6 metara od ruka mi je puklo. Pa trebam sad uraditi plašnu operaciju, pošto mi vidiš, fali pola ovoga prsta. Samo da mi ne doklade to pola prsta. Da te stavi? Ja, ja. Ovo je sad hrvatski stadion, Zrinski. Koliko ja znam, bio je prije Veleža, prije jest, rata. Jest. Pa jel ti ovo sad smatraš ko vaš ili... Naš. Ovdje igra Zrinski, neće ga nikad dobiti nazad. Kako što to? Pa zato što je ovo naš sada stadion. Šta ti imaš sad, jer možeš da protiv da imaš stadion naš, nego pripada sad Zrinski, šta imaš protiv toga? Pa, to je prije rata bio stadion Veleža, ali kako je politika u Mostaru takva da Velež sada ne pripada pod Bijelim Brijegom, Velež mora igrati na seljačkom terenu, u Vrapčićima. Grunden til, at politikerne har givet kroaterne fodboldstadion, det er så fordi politikerne selv er kroater. Så de giver deres egne det bedste. I onaj... Jel ti se... Kako bi se ti osjećao ako bi sad Veleš opet dobio ovaj stadion? Isto ništa. Ništa. Osjećao bi se ko govori. Pa nema šanse da će dobiti stavljati, gotovo. Šta ti smiješ ti ići na drugu stranu? Pa ja svoda, ja ono normala sem. Niko te ne uvijek? Pa niko, ja znaju ono da su ko sam, da mi je to bilo rodice, ono, sad me svi dobro podržava i tamo, ono, ne napadaju me. Pa jel tebi sad? Jel sad gore nego, sada gore ili bolje nego prije, rećemo, 2-3? A meni je sad, moj cilj je bolje, ono, jel prije godinu dana, ja nisam smio otiš tamo, ono, do nazate, rećemo, 4-5 mjeseci, dok se ovo meni je desno, da kad mi se ovo desno ruk, par navijača meni je izvrlo, tamo došao sam, ono, ubio, šta ću, nisam ja krije, ono, ali došao sam, nije kontao sam, ono, sad ćem ubiti, jel to? Ali nisu, ono, rekao su mi, ono, šta zatreba, para, nije, ne znam, odjeće, obuće, hrane, nije važno čega. Ono, mi ćemo ti dati sve, ono, pomažem, ono, dođem, kad god tamo dođe, ono, normalno me sve uguste, ono. A šta ako bi se sad neko počeo napraviti po nekakvu, kako se kaže, ko neku malu, ko grupu, što će nešto učiniti da to promijeni tu bitku, da promijeni ovu politiku ovdje? A ko će to uraditi? Ali šta, pa ne znam, možda će neko doći. Ako neko sad dođe i to učini, bil ti onda... Šta? Bil ti onda isto ušao i probao da učiniš nešto? Razmislio. Ma ne zna niko ko vlada ovim gradom. To je najgore. Ovo je najgori grad u ovoj državi. To ko po meni, ja mislim. Ali ono, stari osobe ne dijeli grad, samo mladi, što navijaju za Veleža. Pa to jest. Što se ponaši kaže, ovo je granica kuda mi smijemo hodati, tamo nas niko ne priželjkuje. Samo u ove ulice i ova ulica ne smiješ tamo? Ova ulica, ali tamo ulicu ne smijem, a pošto hodamo po istočnom Mostaru, gdje nas svi obožavaju trenerkama Veleža, kada odemo na zapadnu stranu Mostara, mrze nas i
Emetan hoće da nas biju, da nas ubiju na mrt. Jeg tager min fætter med over broen i Mostar, er fordi så han selv kan vise, hvor pinligt det er, at han har en grænse til, hvor han kan gå. Han kan overhovedet ikke gå på den anden side. Det er bare, det er en skam. En gang længe siden, der jeg mødte en, hvad hedder det, en dansker, længe siden, så var det der spørgsmål med, hvad føler du mest? Føler du mest dansk, eller føler du mest bosnisk, eller føler du midt imellem, eller hvad føler du mest som person? Og vi snakkede om det, så sagde han, stillede mig et spørgsmål om, hvad, når du drømmer, hvad sprog drømmer du på? Og det er sådan et meget enkelt spørgsmål, men det fik mig sådan til at tænke på, hvem, altså, det er faktisk rigtigt. Altså, hvad sprog drømmer man på egentlig? Og der fandt jeg faktisk ud af, at jeg drømte faktisk på dansk. Det begyndte jeg med at drømme på. Og det forvirrede mig faktisk lidt. Fordi når du er i Bosnien, og du tager til Bosnien her fra andet på ferie, så bliver du mødt med fremmedøjen. Og selv for din egen familie bliver du anset som en fremmed, fordi en fremmed, der kommer fra udlandet af. En, der har masser af penge. En, der kan give gratis tur til byen og hygge sig sammen med en fætter, der er rig fra udlandet af. Samtidig bliver du set ned i Bosnien. Når du kommer tilbage herop, når du kommer derned, så vil det jo blive et spørgsmål, hvor kommer du fra? Står man derned og forklarer den by, man kommer fra? Man kommer fra Odense, det der H.C. Andersen, den berømte forfatter, har boet, og jeg ved ikke hvad. Og så forklarer man den levestandard, den levemåde, man lever her i Danmark. Og når man kommer tilbage til Danmark, og man møder nogle andre mennesker, det kan være araber, danskere, whatever, så stiller det samme spørgsmål. Hvem er du? Hvor kommer du fra? Og så begynder du at forklare det land og landsby og det historie, du har i en bagage. Og midt i det hele, så føler man sig som en fremmed person. Man føler sig som en person, som man ikke har noget tilhørsforhold til. Og det tager lang tid at vende sig til det. Hvem er man? Det var egentlig det, at vores arrangement skulle gå ud på. Hvor det faktisk viser lidt, du ved, hvor svært det egentlig er. For mennesker, der har oplevet det, der ikke engang. Og det er rigtigt, man brugte jo meget, meget tid på at finde sig sådan til rette, føle sig sikkert. Og når man, du ved, så har man jo ikke haft alt det andet at tænke på. Man har ikke tid til at, sådan, at bearbejde de ting, man oplever, de ting, man hører, de ting, man oplever. Man mister en familiemedlem. Man ser et eller andet, en voldtægt, man ser en mand, der er blevet slagtet, man ser en mand, der er blevet hængt. Man ser og hører krig og alt det der krig og granater og alt det der ting. Man skal bare overleve. Man skal bare komme i sikkerhed. Og når man endelig gør det, så går det et par år med det. Og så når man til den punkt, hvor der lige pludselig er tid til at tænke over de ting, der skete. Som I så også i filmen, er det tit forældrene går ud over. Det møder de i deres drømme, men
Hvilke mennesker, jeg kan personligt fortælle i hvert fald, at jeg tit og ofte, i hvert fald nu om dagen, i hvert fald oplever, at det kommer tilbage nu. Man bliver mindet om de gamle dage, om det, der skete dengang for længe siden. Jeg ved ikke, om hvor mange af jer i hvert fald har oplevet det før, og har sådan nogle minder. Men det er i hvert fald det, der gør os til de mennesker, vi er i dag. Og bare sådan, I ved sådan mere om Bosnien og om det land og det folk, der kommer derned fra. Hvis jeg har nogle spørgsmål mere til Aldin, eller mere til det arrangement, hvis I har nogle tanker at dele med os og andre, så må I gerne komme med det. Og hvis der ikke er... Er det til Shemala til mig? Nej, det er til dig. Hvordan har krigen påvirket dig sådan rent aldersmæssigt, ligesom Alma fortæller? Følte du også, at du blev nødt til at blive voksen tidligere? Eller altså, hvordan tog du den rolle til dig? Så ved jeg lige, om du måske har du misforstået det, fordi Alma hun var så lidt omkring det der med, hvor hendes stedmor siger, at, hvad hedder det, at børnene i Bosnien, de bliver voksen før tiden. Og det er nogle ting, det er noget jeg kan sådan, altså mærke, når jeg er dernede, at hvis jeg møder nogle for eksempel 15-årige drenge i forhold til i Danmark, så er det meget mere voksen, kan vi sige, i forhold til deres alder. Og det var også det Alma, som tror jeg mente med det, at det bliver meget mere voksen dernede i Bosnien. Altså, og selvom børn. Der ikke er krig. Og selvom det ikke er krig, krigen den fylder rigtig meget i dem dernede i hvert fald, især de unge, og det kan vi også se så i den sidste film der. Med Dino og Sanja, hvor de har den her samtale her. Og hvor Dino, han kommer bare op på slås, fordi han synes, det er sjovt. Og han ved, og så siger Sanja til ham, men du der havde det født, da krigen som sluttede. Jamen det er også rigtigt nok, men han havde dem stadigvæk. Han havde stadigvæk Bosnier. Og han har faktisk ikke grund til, hvorfor han gør det. Men det er jo fordi alle andre gør det, så gør han det også. Og så opstår der den der had der, mellem de to forskellige etniciteter. Ja. Jeg kom egentlig, fordi jeg tænkte, at det her det er lidt et overset problem. For eksempel palæstinenser og kurder og sådan noget for meget opmærksomhed. Men jeg synes, det er meget mere sjældent, man hører om bosniske ledelser. Og det, jeg også har vist nu, det er, at børnene selv, altså krigens børn, som er opvokset her, de lider jo også af det der posttraumatiske stress, som deres forældre har overført. Så jeg ved ikke, hvordan jeg skal spørge, men hvordan bliver det behandlet? Altså bliver der overhovedet behandlet? Er der nogen terapi, eller er der sådan noget, man prøver at komme over det på? Altså jeg kan starte med at sige sådan, at hvis vi spørger danskere, hvad de husker 92 for, Bosnien kan huske det, at krigen startede, og det hele Jugoslavien kom i opløsning. Hvis vi spørger danskere, så vil de sige, at det var der Danmark vandt EM. og altså grund til, at Danmark kommer til EM i første omgang, det var fordi, at Jugoslavien var i opløsning, og at det var Danmark, der får så Jugoslaviens plads faktisk, og kommer ind i gruppe i hvert fald i kvalifikationerne, og går senere hen og vinder turneringen. Og det var så lykkeligt, kan man sige, over for danskerne, og for os side af, i hvert fald Bosniens side af, så var det mere ulykkeligt, kan man sige. Og det var det, sådan vi husker det for. Og jeg tror, det er derfor, det også er med til, at det er en overset problem, kan man sige. Og Alma siger også på et tidspunkt, jeg ved ikke, om hun nævner det i filmen, men hun siger, at Bosnien, det er ligesom en kapitel i verdenshistorie, hvor den er ligesom sprunget over. Og der er nogle center nu i hvert fald i Danmark, mere for de voksne, som kommer til de der behandlinger der, på grund af, de har nogle posttraumatisk stress, og de kommer og får noget behandling. Men jeg ved ikke, noget med børn og så videre, det er jeg ikke bekendt med. Jeg føler, dem jeg arbejder med, og dem jeg kender, har jeg sådan indtryk af, at altså, danskere de var meget dårlige, altså Danmark var meget dårlige til at tage imod de her flygtninge, som kom fra Bosnien, fordi man var bare overhovedet klar på, hvordan man skulle håndtere det, fordi der kom bare massevis, og man var bare sådan ikke rigtig klar til, hvordan man skulle takle det. Og det har man, jeg ved ikke, om jeg har arbejdet med det, men der er ikke kom de store ud af det, i hvert fald i dag. Fordi der er stadigvæk, altså folk de går bare psykisk ned nu. Det kan jeg i hvert fald godt mærke i den i hvert fald befolkning, altså Bosnien, den omgangskreds jeg kender i hvert fald, at folk, man kan virkelig mærke på det nu. Så de får i hvert fald ikke den nødvendige hjælp til at... Hvis det er et overset problem,
Jamen det bliver også svært, fordi nemlig at mange også er kommet, og så skulle de også lære sproget, og så var der rigtig mange ting, man skulle lære, og man skulle også tilpasse sig samfundet, finde sig et arbejde, og alle de ting, ligesom, der følger med. Og så kommer de der ting der, altså en klassisk eksempel, det er jo borgeren og socialrådgiveren, kommunen. Det er den problem, jeg oftest ser, og er altid med der for at hjælpe mange af de bosniske familier, fordi de har det der problem der, at de ved ikke, hvordan de skal takle kommunen, hvordan de skal takle socialrådgiveren. Altså et eksempel sidste år, hvor skeletterne fra min onkel, de blev fundet i en massegrav i Bosnien, og han skulle så begraves, det vil sige sidste år, og min moster, hun siger så, til sin socialrådgiver, at hun så skulle på ferie, og det må man jo ikke, fordi når man er på kontanthjælp. Men hun var på arbejdsmarkedet 9 år, og så blev hun syg og så videre og så videre, og vidste ikke lige, hvordan hun skulle håndtere det, og så ender hun så i noget kontanthjælp, og en så meget uheldig situation, fordi hun ville jo gerne ned til begravelsen, til sin brors begravelse, og socialrådgiveren er bare som kold og siger til hende, jamen det kan da være lige meget, han blev dræbt for 15 år siden. Og så brød min moster fuldstændig sammen, altså fuldstændig. Og det går bare ned ad bakken hele tiden. Og det er bare sådan et eksempel af, hvordan mange af de familier møder kommunen og møder socialrådgiveren. Nemlig at socialrådgiveren ikke har den bekendtskab til flygtninge og den problematik, som er nemlig til, at de familier har de problemer, de har i dag faktisk. Ja? Jeg er sådan set også kommet af voldsom nysgerrighed. Jeg har en helt anden baggrund, end de fleste danskere har. Jeg har været rigtig meget i Afrika i mine yngre år, også i krigstruede områder og i olieindustrien og i Sydamerika. Og det afledte af det her, som vi ser nu, kommer der så et spørgsmål. Det jeg har bemærket med mange af de, uanset hvilken troretning de har haft, om det har været araber, eller det har været syd for Sahara, eller det har været i Sydamerika, så har de fleste lande, jeg har besøgt, hvor der har været krig, så har der typisk været sådan en nærmest osteklokke-effekt, som vel egentlig et eller andet sted nærmest sådan udmundede sig i, at det talte man altså ikke om. Og det skal så siges, at jeg trods alt ikke så meget, jeg kender mange i stedet for Bosnien, eller mødt nogen. Men det, som jeg synes, der er forskelligt, i hvert fald hvad jeg har set i dag, og der er min nysgerrighed egentlig, det er egentlig, at det virker ikke som om, selvom I så siger, at du spørger, om der kan være et problem der, om man kan tabe, om man kan bruge som ekstra stress osv. Men det virker alligevel som om, at I taler, I laver faktisk en film om det, og I taler om det. Altså, med de lande, jeg har mødt, der har det mere været sådan, der var noget derinde bagved, og det snakker vi ikke om i familien. Osteklokken ned. Og det er nok det, jeg har i hvert fald oplevet, når jeg har besøgt de lande, når jeg har besøgt Bosnien. Og så er mit spørgsmål egentlig, hvordan jeg skal stille det, men er I egentlig gode til at snakke om, eller jeg vil ikke sige gode, men snakker I om det med hinanden? Nu er du ikke så gammel som mig, men alligevel gør jeg det, også med jeres forældre og onkler og hvad der skete. Jamen, det er også et emne, nemlig krigen, der er meget følelsesladet emne for mange, for de fleste bosnier. Ja. Og jeg ved, for mine forældre, det er sådan meget mere, at jeg ikke med vilje stiller nogle spørgsmål ind til krigen og sådan noget, fordi jeg ved, hvad det så medfører for mine forældre, også på baggrund af det, de har oplevet. Men jeg har i hvert fald været i situationer, hvor min far for eksempel, mine forældre har nogle gæster, også med bosnisk baggrund, og nogle også, som har oplevet krigen på deres egen krop, at så kommer de der samtaler, altså min far, hvor han kommer i dialog med en anden mand omkring det der med krig, hvordan det var at flygte fra krigen og alle de der ting der, fordi at han kan jo se sig selv i den historie der, som de så snakker om. Men ellers sådan med unge mennesker, det er et emne, hvor man ikke sådan rigtig sådan snakker om. Almas film. Alma, det var derfor, hun var sådan meget ked af det. Det kunne man også se lidt i filmen der, hvor hun græd. Det var også hendes første gang faktisk, hvor hun møder krigen. Altså, hun møder den her historie her. Hun har ikke vidst noget om det før. Det er jo først, da hun så kommer til Bosnien og hører den her historie fra sin far, fra sin mor og går igennem Sarajevo. Det var først, da hun indser nogle ting.
Jeg mødte jo Alma før, altså før filmen og så videre, før vi var i gang med at filme det. Rigtig glad pige, sådan meget humoristisk og så videre. Da vi så på vejen dernede, der var hun rigtig glad. På vej tilbage, der var der så en helt anden Alma, jeg fik set. Og jeg kunne ikke rigtig forstå, hvorfor det var sådan. Men efter jeg havde set filmen der, så kunne jeg sådan bedre sætte mig ind i det, hvorfor hun havde det, som hun havde. Så altså, hvis jeg skal sådan opsummere dit spørgsmål, så er det jo mere, vi snakker ikke, altså vi unge snakker ikke så meget om det faktisk. Og det er derfor, jeg har været med til at lave den her film her, for nemlig at sætte fokus på det. Også blandt andet, at de unge bosnier, men ligesom fra Mellemøsten, som også kommer, kan reflektere over deres eget liv og se sig selv i den her film her, som er lavet. Jamen, jeg synes, det er super godt. Jeg kan kun anmode til, at jeg har en anden historie, lidt fra en ven af Argentina, som minder lidt om Alma egentlig. Ja. Men jeg kan kun i hvert fald opfordre til, også fordi jeg godt tage trykket af det låg, der inde måtte være et eller andet sted. En kvinde fra Argentina. Argentina havde jo og har stadigvæk et styre, som ja, i øjeblikket er så demokratisk, men det er en helt anden planet, kan jeg sige. Og i 70'erne, der var der jo, og i starten af det, sådan en militærdiktatur dernede. Og det var virkelig barsk og fuldstændig vanvittigt. Og vedkommende, hun er født i 1960, og militærdiktaturet, den brutale del af det var fra 76 til 83. Det er først, da det har været der i 4-5 år, at det går op for hende, at der rent faktisk var en militærdiktatur. Hun var altså en voksen kvinde. Og jeg så spurgte hende sidenhen, jamen, var det kun dig, der havde sådan? Hun har faktisk en overbevisning, at halvdelen af argentinerne reelt ikke var klar over, hvad foregik der inde bag, når det blev sat skøjer bag de her bygninger. Fordi i deres osteklokke verden, så var verden bare så. Og da det så går op for hende, fordi hun tilfældigvis ser en bog, så begynder det at reflektere, men hun når nok egentlig aldrig helt ned til bunden til det. Ja. Og det er, ja, der kan man jo sidde og undre sig. Altså, folk, de lød sådan set som, de lød ikke som fluer dernede, de blev bare pillet ud af køen i bussen, ja. Hvis det var. Og de første 10 gange, det skete, hun sad i en bus, og bussen blev stoppet, og hun ikke kunne forstå. Det eneste, hun var opmærksom på, hun var altså 18-19 år på det tidspunkt, det var, hun skulle være meget omhyggelig med ikke at kigge rundt på nogen. Og så tænkte hun egentlig nærmere over, hvorfor der forsvandt på det 2 eller 3 på bussen. Og det var først, da hendes søsters veninde i skolens bror lige pludselig var væk, der var noget, der sådan begyndte. Mennesker oplever til sydenlande krig vanvittigt forskelligt. Men også det er altså ligesom krigen, som jeg også måske glemte at sige i en indledning, altså det krigen medfører, det er jo, at man mister sit hjem for det første. Man mister altså hele sit liv, alt det man har arbejdet for, det er sådan set væk. Jeg kan jo ikke vende tilbage. Min far, mine forældre, de kan ikke vende tilbage, der hvor de kommer fra. Fordi hvis du skulle tilbage til Bosnien, så skulle du igen bo et andet sted, og ikke bo der, hvor de er født og opvokset, kan man sige. Og det er jo den tab, som er med hele livet. Og når man så kommer til Danmark, så starter man igen fra 0 af. Og man er altså sådan 40 år, og så skal man starte fra 0 af. Og det kan være rigtig hårdt, både psykisk, og så går det også bagefter ud over fysikken. Det man også møder altså i den behandling af de forældre, i hvert fald, der kommer her til Danmark, det de oftest møder, det faktisk en mur, når du går i behandling for posttraumatisk stress. For eksempel en god eksempel kan jeg godt give mine forældre. Det siger jeg i hvert fald, at det går til en psykiater. De kan jo ikke tale flydende dansk. Og det vil sige, at den bedste måde, de kan opleve eller fortælle om de oplevelser, de har haft i krigen, og de forfærdelige tanker, de har haft, og den frygt, de har haft i løbet af krigen, at de skal overleve, deres familie skal reddes, og deres børn osv. Og det vil sige, at de står foran en psykiater, eller en, ja, som kun taler dansk, og han taler kun bosnisk. Imellem dem er der en mellemleder, og det er tolken. Han skal oversætte det hele. Og de fleste gange, så er det jo ikke sådan halvfærdigt oversat, og ham tolken, nogle gange taler han selv gebrokken bosnisk. Så det er det der, så man møder ikke den hjælp, man egentlig gerne vil få. Så ender det faktisk med, at børnene, når du bliver lidt voksen, så bliver det med, at dem egentlig der bliver psykiater fra deres forældre. Ja. Og står man der og taler om de forfærdelige oplevelser, det ene og det andet, man er ked af det, men så kommer man over det. Men tit ender man det med. Altså, det er det, jeg sætter på. Det der ved min konklusion er, at kunne være af en situation, det kender jeg nogen af, ligesom du beskriver med forældre, der reelt ikke taler dansk, og en tolk, der nok egentlig hverken taler det ene eller andet perfekt, egentlig ikke er til gavn for nogen. Det er præcis. Fordi at det føder bare endnu mere frustration. Det er præcis. Og så kan man blive galt på endnu flere ting, hvor man...
Og når man får sådan nogle forkerte forældre, der ikke kan finde sig til rette i den her samfund, hvad ender så med børnene? For de har endnu mere brug for en omsorg, en hånd, der passer på dem. En hånd, der passer på dem i både det offentlige system, skolen, uddannelses, job og det ene eller andet, men også det, at de har en tryg hjem. At der ikke er noget skænderi derhjemme på grund af stress, på grund af sur og sådan noget ting. Det er det, den handler om. Men det er lidt svært. Der er et spørgsmål der. Ja, det er også lidt ligesom det samme, som I er inde på. Det, der også ofte sker med forældre, der kommer fra krigsland, det er, at de kommer til Danmark eller til andre lande, hvor de slet ikke kender noget til kulturen eller bare hele samfundet. Og så er det som om, at og børnene de lærer det hurtigt, kulturen i Danmark, hvordan den er. Så rollerne de skifter også sådan lidt, at det faktisk er lidt af børnene, der får den der forældrerolle. De tager med forældrene over til sagsbehandleren, ned til forskellige myndigheder, og så også oversætter. Og der er egentlig, at det skifter på den måde, at børnene de har faktisk ansvar for, at hele familien skal fungere. Fordi forældrene de har slet ikke nogen kendskab til reglerne, eller hvad de nu kan, hvad de kan gøre i Danmark. Og så der er børnene, de også blevet modne på den måde. Og så kender I nogen, som jeg også arbejder med. Han er 16 år. Og hans far, han rejser ret meget, og når han rejser til Tyrkiet eller Irak, hvor det nu han rejser til, så er han der afsted sådan i 4-5 måneders tid. Og så er det jo ham, knægten, der skal stå for at betale huslejen, for den daglige drift, der hjemme skal sådan køre, og han er kun 16 år. Så det er i hvert fald et rigtig stort ansvar at påtage sig. Og det er noget, der kommer igen og igen hele tiden nærmest, og gentager sig. Der var, jeg tror, var der havde et spørgsmål. Bare sige det der, du sagde med, at de ikke kan forstå sproget og det. Der er noget i Frankrig, der hedder etnopsykiatri, hvor du kommer ind og taler med en gruppe mennesker, der har forskellige fagligheder. Det kan være læger og sygeplejersker, men der har indgående kendskab til din kultur. Sådan så, at de kender dine sædvaner, dine specielle vaner fra dit land, og alle de der skik, som er særegne for din identitet og verden. Så måske er det det der problemet, at de mennesker, de møder, ikke kan sætte sig ind i deres sted og må forstå deres verden. Ja. Det er gode pointe, du kom med. Flere spørgsmål? Jeg kunne godt tænke mig at vide, sådan, hvordan folk reagerer på den her video, når du tager ud og viser dem. Fortæller om, at du kommer ud på forskellige skoler og viser den her video og fortæller lidt om din egen oplevelse. Hvordan reagerer folk på det? Altså, bosnier reagerer sådan, at nogle gange så griner de, fordi at vi snakker sjovt bosnisk. Men ellers, de folkeskoler, som jeg primært, som også lige faktisk snakkede her i pausen, det er jo nogle skoler, som ligger lidt fjern fra byen i hvert fald. Og det er nogle skoler, hvor der ikke så går så mange indvandrere. Altså, de skoler, jeg størstedelen har været på, der er måske 2-3 mænd af dens baggrund, som har siddet i publikum. Ellers var det kun danskere. Og deres første reaktion er, når de så ser filmen, så er det sådan stille i 5 minutter, hvor de sådan tager sig en dyb indånding, og sådan skal lige tænke lidt. Okay, Aldina står her. Han har været igennem alt det der. Og så er der nogle til ligesom billeder, nogle tanker, som de gør sig over deres liv i hvert fald. Og begynder selvfølgelig at stille mig, og stille mig nogle spørgsmål omkring krigen og alle de andre ting. Men den reaktion, jeg møder, det er den der overraskelse. At de er meget overrasket. At jeg har været igennem alt det der, og så står jeg her i dag og går i skole og har et normalt liv, kan man sige. Så det er den normale reaktion, jeg møder på alle de skoler, jeg er på i hvert fald. Har I oplevet noget modstand? Eller at den er blevet vist til nogle af jer særlige projekter? Altså jeg ved ikke, altså nu ligger den på YouTube og så videre, så er der nogen, som synes det er sjovt at komme med nogle provokerende ord, som ligesom bare er der for at provokere os, men det tager altså rigtig meget af i hvert fald. Men ellers, altså ude, så når jeg har vist dem, har jeg ikke rigtig mødt, altså det har jeg jo ikke, overhovedet ikke, men sådan, jeg ved ikke, hvad der foregår på internettet og så videre. Det er der sikkert, så det skal ikke undre mig, hvis der er nogen, der synes, især fra serbernes og kroaternes side, at de synes, at det passer ikke, eller et eller andet. De har deres egen historie. Så. Det gør jeg, hvis jeg møder nogle serber eller kroater.
for Bosnien eventuelt der rundt? Ukraine er en eller Odense? Jeg ved ikke, altså jeg har ikke sådan haft rigtig mulighed for at møde nogen serber her i Danmark, og nogen måske på min alder. Det har jeg sådan ikke rigtig haft mulighed, kan man sige, for at få møde, men dem jeg møder i Bosnien, så det med fjendtlighed. Altså jeg snakker om i filmen, der går vi, der hvert år, så tager man til begravelsen, fordi der finder man nogle nye, i hvert fald massegrav, og så bliver der omkring 500-600 ofre begravet hvert år i Srebrenica. Og der møder man så nogle fjendtlige serber, kan man sige, når man kører til det sted, hvor ligesom alle de der gravpladser ligger hen. Så bliver der kastet med sten, og der bliver vist fuckfinger og råbt og af en og så videre. Så de ting, jeg møder dernede. Men her i Danmark har jeg ikke rigtig sådan mødt nogen som serber. Så. Altså jeg har oplevet mange gange, når jeg møder en serber, og tit og ofte det der med, at ens oplevelse lige siger til en, en serber, ham skal du bare have. Ham kan du hverken hilse på, give ham hånden eller noget som helst andet. Men der kommer en eller anden situation, man kan ikke styre det. Og så er det bare sådan på den måde, at når du møder en serber, så agter man bare som om, at det bare er normalt. Nå, hvad så? Hvad læser du til? Nå, okay. Ja. Nå, ja. Hej, vi ses. Men man vil ikke komme ind på det område med krigen. Det vil man bare ikke undgå. Man vil ikke snakke om hverken politik eller religion eller noget som helst andet, men snakke om hverdagsting, hvordan vejret er. Og det gør jeg tit og ofte. Jeg har en kammerat, som er rigtig god venner med nogle af mine andre kammerater. Nogle andre somaliske kammerater, bosniske kammerater. Og han er der bare, han er en serber, jeg ved, han er en serber, men når vi er sammen og spiller FIFA sammen, så er det bare helt fuldstændig normalt. Men indestillet, så ved jeg, at han er serber. Og indestillet, så ved jeg, hvad jeg ikke skal snakke med ham om. Og indestillet, så ved jeg, hvad jeg ikke skal lave sjov med. Eller hvad jeg ikke skal komme ind på. Og det er bare sådan, uden man aner det, så er det bare hjernen, at det bare kommer fra på den måde. Jeg har også på mit arbejde i hvert fald tit og ofte haft kollegaer, som er serber. Det er bare sådan, jeg tænker jo, det er jo ikke skyldige, det er jo ikke dem, der har dræbt mine onkler og min bedste far og jeg ved ikke hvad. Men man har stadigvæk en slags had for en distance at fortælle. Ja. Hvis I ikke har yderligere spørgsmål, så vil vi gerne benytte den chance for mulighed for at sige tak for, at I kom. Og så håber jeg i hvert fald, at det ikke har været dødkedeligt. Thank you.